Hej. I den her video vil jeg gerne fortælle lidt om opvasken her på Erhvervsakademiet. Når man arbejder i laboratoriet, så kan man ikke undgå at lave en hel masse opvask. Og det skal man selvfølgelig have klaret bagefter. Det lyder som et lidt kedeligt job, og det er måske ikke det mest spændende ved at gå her på uddannelsen, men ikke desto mindre så er det faktisk en rimelig vigtig opgave, at opvasken den kører, og at tingene kommer rigtigt til opvask. Så jeg har fundet lidt ting her, som jeg kunne have brugt inde i laboratoriet, og når jeg så har brugt det, så sørger jeg for at skylle det af, så der ikke er nogen kemikalierester, inden det kommer videre herude i opvasken. Nogle af tingene, dem sætter jeg ind herovre i opvasken. Sådan et bæreglas her, det kan bare stå nede i bunden af den holder her. Og jeg har også, jeg har en prop her, eller et låg. Den kan komme i sådan et net herover. Der er lige sådan et låg på, men så kan den lige være dernede. Og det samme kan I se, der er også nogle trakter og nogle lidt større låg og sådan noget. Så kan jeg se, at der er nogen, der har brugt nogle reagensglas. De er skyllet af, og så er de sat med bunden opad herover, så de kan blive skyllet ordentligt, så der kommer vand op i dem, så de kan blive rene. Og så skal jeg se, hvad jeg har. Jeg har et par kolber. Jeg har en målekolbe og en konisk kolbe, som der kan komme på pindsvinet der. Og så har jeg sådan en lille glasskål her. Så kunne man tænke, den kunne måske godt lige stå der, og så udnytter vi pladsen. Men det duer faktisk ikke, fordi det bliver ikke skyllet, det der står ved siden af her. Så den skal vi have ned i bunden der. Det er faktisk ret vigtigt, fordi nogle ting kan måske godt se rene ud, selvom de bare er skyllet af. Men det er de jo så egentlig ikke, fordi de ikke er blevet vasket, hvis de står deroppe mellem pindsvinene der. Når man så har fyldt en vask, eller sådan en opvaskemaskine her, så lukker man den og hælder en skefuld sæbe i sæbeholderen der. Og sæben den står også herude i opvasken. Og så lukker man og sætter sådan et skilt på her, vi har, hvor der står opvasken kører, sætter det på med en magnet, og så tænder man den. Og der er en vejledning herude til, hvordan man tænder den, som I kan læse. Og når den så er færdig, det tager sådan en 40-45 minutter, så er det dukkens opgave lige at få det flyttet over i, altså det rene opvask, få det flyttet over i tørskabet, som står herovre ved siden af. Jeg har nogle flere ting i min bakke her, og det er nogle af de ting, som ikke må gå i opvaskemaskinen. Der er sådan en magnet og en magnetoptager, eller sådan en fiskestang, som vi kalder det. Det er håndopvask, så det vasker man lige af i noget sæbevand, og skyller til sidst med noget lapvand, som der også er i en hane herude. Og så er der sådan lidt forskellige burettehaner, og sådan en glasspatel. Den er også rar lige at få taget i hånden, for ellers så knækker den nemt, hvis den kommer i sådan et net. Så er der en burette her. Det duer heller ikke at putte den i opvaskemaskinen, jeg tror slet ikke, den kan være der. Det er håndopvask, og også med et skyld lapvand til sidst. Og så har jeg en pipette her. Den skal skylles, så den er fri for de reagenser, man har haft i den. Og når den så er blevet skyllet, så skal den her over i pipettevasken. Der står sådan en beholder her med en sæbeopløsning, og der er sådan en holder i, og der sætter man simpelthen bare sin pipette ned i, så lige for man rammer ned i den der beholder. Med spidsen opad, det er rigtig vigtigt, så den ikke bliver skåret herude, hvis man sætter spidsen nedad. Så spidsen opad, og lige dumper den lige så stille ned i sæbevandet. Så står den der i blød i et døgns tid mindst, og så skal jeg nok sørge for at få dem vasket videre, først skyllet i almindelig ledningsvand, og så bagefter i noget lapvand til sidst, inden jeg putter dem i tørskabet. Så hvis I bare sørger for at få dem rigtigt i sæbevandet, så skal jeg nok få dem kørt videre. Det var lidt om vores opvask herude, og her kommer I også til at bruge noget tid ude, men det er selvfølgelig ikke al jeres tid, der er herude, men det er rigtig vigtigt, at den kører. Hvis I nu er i tvivl om noget, så spørg. Og ellers så er der lige sådan nogle lidt ting, der hænger heroppe på væggen, hvor I kan lige kigge, hvis nu I har glemt, hvordan er det nu lige det hele det fungerer. Men ellers, så spørg. Det var lidt om opvasken.